Abonnade, den skal være der. Yep. Den var foran med 1-0. Da han pludselig slipper fri i en tackling med Del Bosque, går direkte ned mod Arconada, venter til han kommer ud, tager sig trækket udenom ham, og selvom San Jose kommer ind på stregen, og det er nummer 5 med García Navarras, får han ikke chance for at klare, da skuddet falder her. 1-0 til Danmark efter 39 minutter. Vi hoppede en lille halv snes minutter ind i anden halvleg. Danskerne har indtil nu fortsat det fornuftige, rolige spil fra første halvleg. Det er ikke blevet til de store målchancer. Heller ikke for spaniernes vedkommende. Men her måske en. Jens-Jørgen Bertelsen til 2-0. Herligt Jens-Jørgen Bertelsen. First timer. Det tænker sig ikke. Sekund frispark fra Christian Nygaard. Og op og presse Migueli, og så kommer Jens-Jørgen Bertelsen, scorer sit første landskampmål i sin 9. landskamp. Storartet dansk føring 2-0 efter godt og vel 10 minutter i anden halvleg. Jo, da der her i anden halvleg er skiftet to spillere ud, der måtte i alt skiftes to markspillere og en målmand, er man blevet enige om. Ja, Mesa. Bjørn Jensen, men spansk reducering af nummer 10, Mesa, efter 12 minutter. Lynhurtigt gennembrud igennem det danske forsvar. Og Bjørn Jensen kan kun forsøge at komme ud og gøre vinkelen lille. Rører bolden, men 1-2. Godt spillet, det er Claus Nørgaard. Elkær. Ah, det er nærmest genialt, det han laver der på M. Elkær. Helt utroligt. Faktisk ved at miste chancen, da målmanden kommer ud imod ham. Han er ikke offside i den situation. Og så alligevel fra en utrolig spidsvinkel for drejet bolden op imod sat målhjørnet. Genialitet nærmest.